Og årets lærer er... Pia! Siger han bedre lærer hvor hun hen. Ud at undervise eller hjemme i sin seng. Og krydser bolden, det er for dumt, det er for nem. Falder I for den, og det er noget I bare skal glemme. Jeg er en matlærer, kommer snyde skat med mig. Colapletter på de nye sweater efter landnetter. Lad mig vise dig hvordan en fisk spjætter. Og min kilde hænger ikke længere på de samme stænger. Men står så skarpt til mine tændstikker. Jeg er en monodrikker, starter brandalarm. Og fuck det, alt hvad jeg har gjort, så hatten passer. Der er kun en som mig, selvom jeg har andre klasser. Så stræk en lang finger på en dansk prøve. Lad den ligge, bare blive siddende på din røv. Og prøv at styre den forbudte retorik. Følg med, mand, så kan du ikke gå for lidt.